Hej. Hej. Velkommen til Stjernevrimlen. Er det ikke fantastisk? De der, dem skal vi vist lige dreje, så I kan se. Aldrig har vi haft så mange smukke stjerner i Karen Marie Klepp. Vi har lavet mange stjerner, for det er noget af det, jeg elsker at lave og designe. Men nu er de blevet helt perfekte efter så mange år, fordi vi har fået det her Module Tool. Så bare se, nu er det både stjerner, lanterner i mange forskellige farver. Og I kan se til stjernerne derhen, der har jeg ladet mig inspirere af englene, vi lavede sidste år. Så sådan kan man godt kombinere andre design og få lavet nogle smukke stjerner, der passer sammen med de andre ting. Vi har bedt jer om at stille spørgsmål, for det er jo noget nyt med lanternerne. Og der er mange af jer, der har skrevet, og dem tager vi og kigger nærmere på nu. Det første spørgsmål kommer fra Rikke Buhl Christensen. Hun spørger, hvordan laver I snirklerne i dobbelt og får den så fine runde? Okay. Det kan du da finde ud af. Ja, der tager man en hel strimmel og folder. Og så folder man den til et M, plejer jeg gerne at sige. Så de bliver lige brede, de 4 dele der. Ja. Og til Belinda-stjernen, der bruger man den røde pen. Sætter ind her. Og så ruller I. Og man ruller jo altid væk fra sig selv. Der er jo... Og så lad den rulle helt til enden her. Ja. Man må ikke stoppe. Og det bliver lidt skævt, og det skal det være. Ja, så lader man den lige springe op der. Og det gør ikke noget, den ser sådan her ud nu. Der kan man altid lige forme den lidt bagefter. Men så får man den runde. Hvis du er stoppet halvvejs, så får du et knæk. Prøv at tage den anden også, Hanne, for så kan du vise, hvordan man lige limer. Ja. Se, så skubber jeg den lige fint op her, så den bliver strammet herude. Ja. Der skubber man lige med tommelfingeren her. Ja, det ser godt ud. Og så har vi de 2 snipper her, ja. Og der skal lim på den der og på den der. Og så lukker man den sammen. Tada! Ikke også? Jo. Så er de klar. Det håber vi, Rikke, at du fik fat på, og alle de andre. Og så går vi resten af spørgsmålene, det går på lanternerne og meget med, hvordan man sætter de her brede strimler på. Og det første, jeg tænkte, vi skulle tage, det var sådan set et spørgsmål fra flere af jer om Randi Tavlborg. Hun vil gerne vide fif til at klippe pergament ud. And Michelle Wickman, what a good idea. I would like any tips on cutting the parchment or vellum to the shapes, so it looks neat, please. Og der er flere andre, der har spurgt om det. Så Hanne. Ja, der skal vi jo så lige starte med at lime den fast. Ja, for det lim betyder rigtig meget. Det gør det. Det er vigtigt, at I laver nogle små, fine prikker, alle de steder, hvor den ligesom kan ramme pergamenten. Ja. Jeg starter herinde i midten. Ja, og så lige der skal der faktisk ikke være for mange. Kommer man for mange på inde i midten, så kan den komme til at krumme. Ja. Hvor er det allervigtigst, Hanne? Det er ude i kanterne, eller ja. Siderne små her. bitte prikker, hele vejen hen. Prøv at vise en side, hvor tæt man sætter det lim der langs med ude siden. I siden der kommer det her, hvor snørklen er. Næsten helt. Bare det ikke bliver nogle store klatter, fordi så krøller jeres papir. Det er simpelthen forbudt med store klatter lim. Det gør kun. Det er synd for papiret. Altid små prikker. Så tror vi er turen rundt. Ja. Og det her pergamenten, eller vellum, der ligger her. Transparent papir. Da-da. Ja. Så skal den bare have lov til at tørre. Man bruger en saks. Nogen vil vælge at bruge en lille. Den kan godt lige du til de lidt mindre stjerner, men er man oppe i nogle større stjerner, så er det en god idé at bruge den store saks. Dem, der er højrehåndet, bruger selvfølgelig en højrehåndssaks, og så klipper de også over i højre side.
Så det starter jeg med at gøre her. Du kan ikke klippe med den her i venstre side. Du kan ikke klippe den her vej ind. Nej. Så jeg plejer gerne at starte med at tage alle højre siderne. Og bare tænke på en af gangen. Og nu kan man jo godt mærke, hvor limklatterne er. Så der skal man lige klippe lidt hårdere. Ja. Og se, så vil det jo være oplagt at begynde at klippe herover, men så får I lidt problemer, for så får I sådan en kant. Ja, så nu vender vi den om. Ja. Og så er det igen højre sider, vi klipper op. Og der skal man lige have den lidt skrå. Og så er det selvfølgelig modsat, hvis I er venstrehåndet. Og selvfølgelig skal man lige gå den efter til sidst. Ja, for der kan godt blive en lille kant, ikke også? Jo. Og det kan jo godt genere, når man skal have den brede strimmel på, ikke? Jo, den skal være helt væk, den der kant. Ja. Men det er så nemmest at se ved at vende den her vej, og se om der er nogen, der stikker ud. Ja. Kan man ikke også bare lige... Jeg har lige taget sådan fingrene og følt det kan man på også, det. ja. Lige mærke. Der er lige en enkelt der. Nu tager vi den lige derfra. Og der er den lille måske lille saks snil til, synes jeg. Det synes måske. Du ikke. Nej, men det er den, jeg er så glad for den der lille saks. Så, men det er tit godt at bruge en stor saks. Det er fuldstændig rigtigt. Så jeg håber altså, at det hjalp jer med det. Det tror jeg. Der er for eksempel Annette Christensen, der siger, jeg har problemer med foldningerne på den 5 cm brede strimmel. Den passer ikke på den stjerne, jeg har lavet. Så nu laver jeg min egen fold. Og så vil jeg også høre, skal de overlappe hinanden lidt, for at gøre det mere stabilt. Ja. Og der er i det hele taget mange, der spørger, vi har også i butikken haft nogen, der sagde, at det bliver så skævt, og de brugte lineal til at måle ud med. Så skulle vi ikke prøve lige at sige allerførst, hvordan gør man, når man skal måle ud? Jo. Vi kan brede strimmel. Hvis vi nu tager den, vi lige har klippet ud, den her stjerne, så vil jeg jo... Det er jo lidt forskelligt, fordi hvis man nu har forstærket hele stjernen, så får vi jo lige en lille ekstra tykkelse. Ja. Og det kan godt være sådan noget, der gør, at opskriften ikke passer 100%. Ja. Så det er altid en god idé selv lige at måle den første ud. Så vi synes ikke, at de små og mellemstjerner behøver at blive forstærket, men man kan godt. Det er ikke nødvendigt. Det er kun den helt store, vi har forstærket på, før vi sætter den brede på. Så nu har jeg målt ud den stjerne, jeg har lavet, og så måler jeg her og laver en fold derhen. Ja, og så skal man ikke tage en lineal. Prøv lige at vise, Hanne, hvordan er det. Man skal hele tiden sørge for at bruge strimlen og folde med. Man skal hele tiden lade den flugte her, inden man laver for hvis man kun måler ud med lineal og laver en rids og sådan noget, så bliver det skævt. Vi skal simpelthen være helt sikre på, at den ligger op ad hinanden. Ja. Sådan. Så kan man jo godt vælge at måle det næste stykke. Nu kender I målet på spidserne. Og så med en lineal lave streger hele vejen hen. Ja. Eller I kan gøre, ligesom I gør med de smalle strimler, når I folder. Sådan der. Og hvis I nu folder, så I har til 2, det har jeg her nu, til 2 spidser, så klipper jeg den. Så er vi klar til at samle. Så tager vi tape på. Så kommer der lim hele vejen hen her, små prikker igen. Det er faktisk ikke små prikker. Jeg laver en lille linje. En lille linje, ja. Hvis nogen af jer har prøvet at lave trommerne, så er det faktisk den teknik, jeg tog til lanternerne. Ja. Og hvis man nu er i gang med at lave en guldstjerne eller en sølvstjerne, der skal I jo bruge luksuspapir. Ja. Og der må man ikke bruge så meget lim. Der skal man bruge meget, meget lidt lim. Ja. For ellers krøller det. Det slet ikke. Nej, så det krøller, og så kan man se det udvendigt bagefter. Ja, så det er meget, meget let. Så har vi 2 stjerner. Og nu skal I tænke på kun at skulle samle en spids ad gangen. I behøver ikke at tænke på alle spidser på en gang. Så I tænker bare, at I skal have den ene sat på her. Og så tager jeg den typisk hernede også.
tager den ene side Den først. ene side først. Og der er det jo gode ved tapen, at det limer med det samme. Det er nemlig det, så man ikke skal sidde og holde ved det. Mm. Og så ved man jo limen tørre undervejs, så den kommer til at sidde godt fast. Så er det også vigtigt, hvis I nu føler, at den ikke passer hernede i bunden, så må I ikke bare presse. Så det er nærmere herop, der skal være lidt luft. Ja. Nej, hvor er du dygtig, Hanne. Se, nu kommer der lidt luft herop, Ja. men det gør slet ingenting. Nej. Den stikker lidt ud over nu, selvom vi har nok foldet lidt forkert. Men det gør ingenting. Så folder I den ned, bare den passer i bunden, nogenlunde, og så klemmer I den lidt heroppe i spidsen. Så klemmer I den derop. Ja. Så får I en sådan ekstra fin spidsstjerne. Ja. Vi har jo også hørt nogle forskellige råd. Marie-Louise Risse fra Det Kreative Kviller, hun fortæller jo, at hun faktisk tager en stjerne og sætter hele kanten på. Hun nålede den faktisk på sådan her. Ja, okay. Og så har hun prøvet at lime kanten rundt, Ja, ligesom når I forstærker. ja. Og så først bagefter har taget den anden stjerne Og sat over. Ja. Og hvis man, der er også nogen, der spørger, om det skal overlappe. Det skal det ikke. Fordi det bliver mørkt, når lampen lyser så. Eller det synes jeg ikke, det skal. Ej, så får man sådan en mørk kant herinde. Ja. Det er synd. I kan se her. Prøv at se, der er faktisk hul. Men man skal bare have den helt ned til, som Hanne fortalte om. Så kan man slet ikke se det. Nå, men tilbage til Risses idé der. Så er der faktisk også de lange strimler, vi har på 90 cm. Ja. De passer hele vejen rundt på den lille. Og med den teknik, der kan man jo gøre det. Men de er altså ikke i kittet, så skal I købe dem ved siden af. Og der må man ikke folde alle folder fra start af. Nå. Det vil aldrig komme til at passe. Fordi det er en lang tur rundt, og man ved ikke, om stjernerne lige er lidt forskellige. Okay, det har Så jeg igen, ikke gjort. Ja, men jeg tror, Men det jeg er har svært. klippet sådan et lille stykke, som jeg så... Det er også et tip, ja. Ja, En lille skabelon. faktisk en skabelon, Ja. sådan så det ikke kommer til at blive skævt undervejs. Ja. Det er så lidt sværere, når man er oppe i den her størrelse. Det er det nemlig. For der har man nogle store spidser og nogle små spidser. Ja. Så jeg vil også sige, start med at prøve en lille. Ja. Fordi så har man ligesom styr på det til de større. Ja. I det sæt her med englestjernerne, der er der både strimler til, at man kan sætte en rød kant på og en guldkant på. Ja, Du kan lige prøve at se. Det gør en forskel. det gør det. Og kan I er bedst ret lide flot. den røde, så er der altså strimler nok til alle. Og så tror jeg faktisk, at vi er igennem det. Nu håber vi rigtig, at det her det hjælper jer, ikke også, Hanne? Jo. Rigtig god fornøjelse. Vi glæder os til at se nogle stjerner fra jer og lanterner.